Hvert år i august sker der noget helt magisk i Nykøbing Mors. Man kunne nærmest sige, at byen bliver fortryllet. Normalt er Nykøbing en helt fin by, som det altså ydmygt hedder på jysk. Men når kulturmødet går i gang i slut august, så bliver der virkelig sat gang i tingene. Og det er svært ikke at blive revet med, når et program med over 500 arrangementer fordelt på over 25 scener. Her er altså noget for alle. I år er jeg taget til møde for at snakke med en håndfuld af de mennesker, som deltager, som på hver deres måde har noget på hjerte. Og i dag der skal vi møde Sofie Havsgaard. Hun er opvokset på Mors og været til intet mindre end alle kulturmøder. Så i dag der skal vi selvfølgelig have en snak omkring, hvad sådan et kulturmøde betyder for Nykøbing, og hvorfor det er vigtigt i det hele taget. Måske kulturmødet kan være med til at skabe mere nærvær, fordybelse og måske også forpligtelse. Kvaliteter, som nogen vil mene, mangler mange steder her i det 21. århundrede. Meget af vores virkelighed er for mange danskere præget af at forholde os til, hvad vi selv har lyst til, og hvor vi selv er på vej hen. Udgangspunktet er os selv, ikke udelukkende for en yngre generation, men måske især for den generation. Vores individualistiske udgangspunkt står i kontrast til fællesskabet, og i en tid, hvor ensomhed er en problematik for alt for mange, er det noget, som er vigtigt at forholde sig til. Jeg håber derfor, at du bliver lige så inspireret af snakken, som jeg blev med Sofie. Rigtig god fornøjelse. Først og fremmest tusind tak, fordi du gad at tage tid til at snakke med mig. Vi sidder lige midt i kulturmødet. Vi har lige snedet os lidt langt væk, snedet os ned til det der kabelparken, som der heldigvis ikke er nogen nu, så vi kan sidde her i ro og mag. Ja. Men lige derhen, cirka måske 300 meter, der sker der ret meget. Der begynder kulturmødet, ligesom der er camp for en masse unge. Og kommer lidt længere ind, så er der jo talks til højre og venstre. Så, og det ved jeg, at du har vendt tilbage til mange år og ligesom nyder det. Ja. Så jeg er glad for, at du lige vil tage lidt tid ud af dit program. Selvfølgelig. Er det, hvor mange gange har du været til det, tror du? Jamen, jeg har været til det alle årene, faktisk. Ja. Og det har været meget sådan en... Altså, nu har jeg også en mor, som er sådan meget kulturaktivistisk og skolelærer. Og vil gerne være med i, hvor der sker, med i kunstforeninger. Har lavet nogle rigtig sjove ting og har sådan lidt gøjlet. Og det er jeg bare mega glad for. Så vi har sådan taget til det sammen. Og min bedstemor, som heldigvis stadigvæk lever og er gående og det hele, hun er også med. Og det er bare... sådan faktisk rigtig rørende at sidde der til morgensang med Michael Bøjesen, har det været for mange år siden, nu er det Mathias Hammer, der har morgensangen i år. Men sidde der og så ligesom mærke, at byen ændrer sig fuldstændig, for det gør den virkelig. Den bliver helt sådan sitrende, livlig på en anden måde, og folk blender ind med hinanden, og der er liv og glade dage. Så for mig er kulturmødet et helt, helt særligt tidspunkt på året, hvor folk tør møde hinanden, og der kommer en hel masse udefra. Det er en meget speciel oplevelse, når man er fra øen og har haft sin opvækst her, som jeg har, at det bliver simpelthen fuldstændig metropolisk i den her forlængede weekend. Ja. Altså, så det er helt vildt at opleve, så jeg kan ikke lade være med at komme tilbage hertil og er meget oplevelsesgrådig. Så altså, det her med, at man bare kan tage for sig retterne, der er jo også alt for meget egentlig på programmet. Man får helt vildt FOMO. Ej, burde jeg være over i Æblehaven? Så det her arrangement, eller skal... Det er altid noget, man ikke får set. Det er det. Altså. Og det synes jeg faktisk generelt lidt er en fejl ved altså, festivaler. Mm. At de sådan, simpelthen overlæser programmet. Der skal være så meget som muligt, at vi har et lidt usundt forhold til det sensationelle, tror jeg faktisk. Men nu er jeg lige landet her for 6 timer siden på kulturmødet, og i år har jeg simpelthen en anden ro med mig. Jeg kan mærke, at det når jeg bare ikke. Så er jeg der, hvor, det ligesom, hvor jeg er, og så er det nok, og så tro på, at man får en masse med der. Ja, fordi det bliver også lidt sådan sabbe-agtigt i programmet. Men jeg er meget glad for kulturmødet, og jeg vil anbefale til alle at komme. Jeg synes, det er meget bedre end folkemødet, selvom det er lidt sagt, men det har jeg også været. Det må du i hvert fald godt sige her. Okay, det er godt, men jeg synes, det har en anden varme og en anden kommet hinanden vedhed, end folkemødet har, fordi der bliver det meget sådan, djøffernes fredagsbar-agtigt, og der er virkelig meget sådan et andet politisk fokus. Der sker også mange fede ting, men alting er ligesom også samlet i en... Altså samlet på en anden måde, så det er nemt at komme fra sted til sted. Mm. Og det er tit, man lige kommer til at sidde ved siden af Bertel Haarder, og det er fint nok. Det er ikke sådan, fordi der er en hel masse hul om ham. Det er jordnært, samtidig med, det er sensationelt, synes jeg.
Klart. Det, er måske, det gør måske også, at det er noget andet end politik, at det er ligesom kultur. Ja, det gør det. Man kan sige, der er også meget snak, og det kan jo også være ind på, men der er meget snak om det her med, jamen, kan kultur også blive elitært, og hvad er ligesom kulturen for det folkelige, og hvordan skal man forholde sig til? Er det for ellers noget? Men generelt så er kultur måske noget, som flere har et forhold til, om det så er musik eller kunst. Eller, fuldstændig. Altså, sådan, det kan måske samle flere potentielt. Ja, det tror jeg. Og det er jo et dejligt bredt begreb, kultur. Mm. Altså, det er jo både Susie og Leo, som også er ret store herude og tit spiller ind på torvet til By Night om sommeren, men det er jo også Knud Sørensen, den meget folkekære digter, som for nylig desværre er død, men som også bliver dyrket her. Og det er det, jeg vokser op ved Limfjorden og have det omkring sig. Og være et sted, hvor der er langt til mange ting, men man finder ud af det og har også en daglig omgang med hinanden, og det er der jo også faktisk, det bliver også repræsenteret på kulturmødet, altså i den forstand, at der er nogen på Gasværksvej, der faktisk ligger dagligstuer til nogle af arrangementerne, så man kan høre en digterblæsning inde i nogens private stue, og det synes jeg er ret fantastisk. Det giver en helt speciel stemning, at lige går forbi. Der er nogen, der er inde i den der lille, sådan, det er rigtigt. Lidt en sorg, men det er jo også meget, meget særligt, det der med at komme hjem i andre folks stuer, hvor man ikke lige er inviteret, men hvor man så kan få lov at invitere sig selv. Det er sådan lidt, kender du typen, samtidig med, at man har et arrangement kørende. Ja, fordi som lokal har du jo gået forbi nogle af de huse. Ja, det har jeg det. Det har jeg. Jeg har aldrig oplevet det liv derinde. Jamen, jeg har gået på musikskolen herinde som barn. Hvor det jo sker. Så det er også, de bruger virkelig byrummet enormt godt, synes jeg. Ja det er virkelig en forvandling. Ja, det er en kæmpe forvandling. Altså, og en fortryllelse, vil jeg nærmest sige. Mm. Og så er det jo mærkeligt på mandag, hvor det hele bliver affortryllet igen. Og så ser havnen helt anderledes ud. Og gågaden, som det hedder herinde, den ser jo også helt anderledes ud. Klar. Så der er et helt særligt liv, som er ret magisk, synes jeg. Ja. Og nu siger du, at du har været her alle gange, det vil sige cirka 10 eller måske 11 gange. Der har jo så desværre været corona, så det har jo været 7 gange-agtigt. Mm. Ja. Så du har også oplevet det gå fra nærmest et par hundrede mennesker til, det har jeg. Sådan, nu ved jeg ikke, hvor der var 3.000 sidste år. Jeg er lidt usikker på tallene, men jeg tror måske det der. Ja, jeg ved heller ikke de eksakte tal, men jeg kan tydeligt huske faktisk, at de viste der på Folkescenen, hvor åbningstalen også er, og der er en masse store politiske debatter, at den har ligesom været centrum for det hvert år. Jeg kan huske, at vi sad en aften, mig og nogle gymnasievenner, og så den her dokumentar om Amy Winehouse. Ja. Fordi den blev simpelthen vist på sådan et stort lærred kl. 12 eller et eller andet, og hvor der ikke var særlig mange mennesker, men det var helt vildt fedt og helt vildt hyggeligt. Og det er den samme stemning, synes jeg, at der kommer nogle folk ud på den her plads og kigger på det her teater, eller det er jo lidt et teaterramme. Altså, jeg kommer også helt til at tænke på nogle sådan gamle sådan Shakespeare-teater, hvor det jo var meget folkeligt, og det var for alle. Altså det her med at stå og se på en meget rå scene, og det er jo også bare nogle paller og noget, de sætter op. Nu er det så blevet lidt mere high-tech i år med stor skærm og sådan noget. Og jeg har heller aldrig set det stå så skarpt eller så, hvad skal man sige, gennemført som andre år, men jeg synes virkelig, det har været fantastisk. Mm. Alle år, der er virkelig nogen, der lægger deres kræfter i det. Og man kan også fornemme i hvert fald, nu er jeg lige også ankommet i dag, det er den første dag her torsdag, vi sidder her, og ligesom at gå igennem gaden, og der er selvfølgelig de mere etablerede scener og sådan noget, men der var også noget gadeteater, hvor det bare var meget minutiøst, og man siger, det var bare stillet op, og folk vidste ikke helt, nå, er der noget her? Ja, der er faktisk noget her, og så er der nogen, der sætter noget i gang. Så der er også stadigvæk de der mindre ting, og de der mere sådan lidt mere, hvad der virker lidt mere spontant, altså sammen med de lidt mere polerede og gennemført store scener og større koncerter, som der også kommer. Præcis, og det synes jeg er en kæmpe styrke. Der er lidt for alle, der er også bare nogle lokale beboere på Gasværksvej, hvor det hele er centreret omkring, der bare sætter sig ud på deres havestole og bare med en kop kaffe, og så sidder de bare sådan kigger på folk og sidder måske og strikker lidt eller bare lige sådan snakker, men folk får virkelig en chance for at komme hinanden ved, og det synes jeg, vi er lidt dårlige til. Normalt, altså der har vi tendens til at uha ind bag gardinerne og hygge os med os selv og fjernsyn eller hvad man lige laver. Mm. Men jeg oplever virkelig, at byen vågner på en helt anden måde, og folk kryber ligesom ud fra starthullerne og lige kigger ud. Og det synes jeg klæder byen enormt godt. Mm. Ja. Klart, der kommer ligesom en åben på en måde, fordi det er jo også, om det så er noget, der er normalt på de her kanter, så er det i hvert fald generelt en meget dansk ting måske.
Det hører man i hvert fald, når man hører folk, der kommer fra udlandet. Ja. Måske de varmere lande generelt, hvor man måske bruger mere tid udenfor. Ja. Men vi kommer ikke så meget hinanden ved, altså sammenlignet med andre på den måde. Nej. Så der er festivalerne, det er sådan... Det er ret vigtigt af den grund også. Ja. Altså sådan, det er kæmpe vigtigt. Og vi har jo enormt mange festivaler i Danmark. Det har vi. Jeg tror, vi har langt flere end de fleste andre lande, hvis man tager alle de små, som vi jo har god kultur for, de små festivaler. Og så også den her, som så vokser sig. Altså sådan, det er ret vigtigt for os, tænker jeg, af de grunde, du også nævner. Det er det. Men der vil jeg så sige, jeg synes også, der er rigtig, rigtig stor forskel på festivaler. Jeg har hele mit liv virkelig været på mange festivaler og søgt det der, fordi jeg synes, det var fedt. Men for eksempel i år har jeg været på Heartland Festival. Jeg har været frivillig på Heartland Festival, som jo er centreret omkring Egeskov Slot på Sydfyn, som er meget pompøst og meget stort, og det er sådan virkelig dyrt at købe en billet, og faktisk flere af de navne, der spiller her på Kulturmødet, for eksempel Lucky Lowe og Søren Hus, spillede også der. Sammen med Robbie Williams, og de helt store. Ja, de helt store selvfølgelig, men igen, der synes jeg faktisk, folk var meget sådan lukket, og der oplevede jeg ikke en gennemsyrende fællesskabsfølelse på samme måde, som jeg gør her. Så måske er det også noget med størrelsen, der kommer sindssygt mange mennesker på Highland Festival. Og det er også meget sådan noget, du kan ikke købe en øl til under 70 kroner og sådan noget. Altså det handler også meget om noget andet. Der er også lidt et andet segment måske, men jeg synes, der er stor forskel på festivaler. Så vi skal også passe på, at når vi så går på festival, at det ikke bare bliver sådan vores eget lille forbrugsfest eller slippenløsfest. Altså jeg overhørte mange samtaler, når man lige sad på plænen på Highland Festival med sådan overlæger, der sådan var helt vildt træt af deres patienter. Nu sad de bare, nu skal de fandme bare have noget rosé og sådan noget. Altså, jeg kan godt forstå... Flygtede lidt fra hverdagen. Ja, flygt. Jeg tror også, det er en hverdagsflugt. Og der er også en grund til, at folk drikker sig så meget i hegnet, og det er også en meget, meget stor del af det, at gå på festival for så mange. Men det her, synes jeg, handler om noget meget, meget andet. Og det der med at blande publikum, altså der er altså alle generationer er repræsenteret, og det synes jeg er meget, meget fint. Nu hørte jeg en sådan samtale op ved ungekulten sammen med min bedstemor, som snart er 80. Og hun sad bare der og var sådan, ej, hvor er det bare fedt, der er faktisk meget god blanding mellem unge og gamle. Ja. Det er vi slet ikke vant til. Og det er rigtigt, fordi hvis man tager på et hvis man tager til et arrangement inde på Morsø Folkebibliotek herinde, så er det altså bare det grå guld. Der har jeg tit siddet som en af de 2% under 40 og været sådan. Så det kan noget helt særligt. Det taler virkelig til mange. Ja, det er klart, det er en fed fornemmelse at samle folk. Altså, det er de fleste jo interesseret i. Ja, det altså, er sådan, det. Men vi skal også passe på, hvordan vi gør det, synes jeg. Ja. Altså, hvad der ligesom er i fokus, og hvordan vi præsenterer det for folk. Det ved jeg ikke, om jeg selv har noget godt svar på lige nu, men jeg må indrømme nu, for eksempel at være på Folkemødet og være på Highland Festival, har været nogle mindre gode festivaloplevelser for mig. Det er 100% mit eget synspunkt. Fordi der er et ønske fra festivalernes side om at komme hinanden ved, men det bliver også et meget, meget stort sådan, kommercielt projekt, og altså meget sådan noget med naturvinbar og sådan noget. Altså, jeg synes, der skal være noget for alle, og det synes jeg faktisk virkelig, der er her. Og man kan også, hvis man... Og gymnasieelev, så kan man også bare lige gå i Netto og købe en flaske billig hvidvin, og så sidde med den på en bænk. Altså, man behøver ikke at være... Altså, sådan, fordi det bliver meget sådan highbrow, faktisk, med nogle festivaler. Det bliver meget også, smart, og jamen, det bliver, som du siger, så bliver det sådan 90 kroner for en fadøl. Ja, og glamping-bølgen. Altså, nu har der været meget sådan debat med Roskilde Festival i år, at man simpelthen har kunne købe et opslået telt til sådan... Det ved jeg ikke, 1100 kroner, og billetten i sig selv koster 2500 kroner. Ja. Og der er sådan, budgetjyden i mig går lidt ind og er sådan, nej. Det går ikke. Altså, jeg synes, det er... Og vi er jo så fandens privilegerede i det land, vi bor, og mange... Også unge mennesker har jo mange penge til rådighed. Altså, men jeg synes, det er vildt, at man så kan slippe afsted med at bruge 5000 kroner på en festival, hvis man, også selv hvis man ligger nede i mudderet, altså hvis man ligger på campen på Roskilde Festival, så kommer man hurtigt til at bruge mange, mange penge på, det ved jeg ikke, en eller anden portobello-burger eller et eller andet halløj. Så jeg synes også, der er lidt et kommercielt islet ved det, som ikke er så fedt. Altså, så kommer det til at handle om noget helt andet. Ja, det bliver for en mindre gruppe. Altså, det bliver for en mindre gruppe, ja, fordi der er, altså på Roskilde i år, der kan du købe et glamping-telt også, hvor der er sådan kolde øl til dig, og du kan bestille din kolde øl på forhånd. Det er altså, helt sådan noget. Men det er hele pakken. Jeg synes, der er noget, jeg har selv for eksempel oplevet i Aarhus, hvor jeg normalt bor, at være på venteliste til sådan nogle meget fancy fastelavnsboller, sidste fastelavn, fordi det simpelthen var så populært. Ja. På sådan et meget fancy surdejsbrødsbageri. Og der tog jeg også lige mig selv, jeg var sådan, skal jeg lige
klappe hesten her, eller skal man bare lige bage dem selv, eller andet, men jeg synes, det er meget sjovt, hvordan sådan nogle meget små ting bliver så hyped, altså, faktisk. Og apropos kultur, den her kæmpe renaissance, som en ting, som bolle med ost har fået, altså, det har du sikkert også, det kender du også fra København, altså, man kan få et BMO-kort, altså, der er en forkortelse for bolle med ost, BMO, og det er jo også en kultur, og det er jo noget, vi også kender til herude på Mors, så der kalder vi det en BMW, fordi på Morsingbo hedder ost, wurst, okay, med W, så skal du have en BMW, så kan man få en bolle med ost. Det bliver ligesom men det er jo også kultur, det bliver så altså, koncept. På en eller anden måde, så bliver det dyrere af den grund. Ja, det er ligesom en ting. Ja, men jeg har undret mig meget over de sidste 5-10 år, det der med sådan meget jordnære ting, hvordan de er blevet fuldstændig hyped og sådan overkommercielle, altså sådan noget som strik, altså strik, hæklebølgen. Ja. Alle går i sådan noget halvhjertet, patchwork-agtigt strik, fordi du kan se lidt hjemmelavet ud, eller at der kan en grødbar kan køre rundt, hvor altså, det er vildt. Hvor man kan give 60 kroner for en havregrød med nogle ristede mandler og lidt æble på. Ja. Altså, der er der også noget i mig, der siger, jamen, så lav det dog selv. Altså. Mm. Men jeg tror, det er et udtryk for at søge tilbage til rødderne og finde en tryghed i nogle kulturelle rødder, der ligger der, som vi måske kan mærke lidt, men som vi har brug for at dyrke noget mere i det her digitale landskab, vi også lever i, og den her TikTok-sappeverden, der er det meget godt med lidt jordbundhed, med lidt stræk og lidt bolle med ost og lidt havregrød, tror jeg. Ja, fordi det er jo et virkelig sjovt paradoks, du kommer ind på det der med, at vi ligesom søger det autentiske. Ja, og den her, 100%. Altså grunden til, at folk måske står der og venter på lige når den der, den der bolle der, den der snavsbolle, det er fordi, den har måske brandet sig som noget, der virkelig var, det er den rigtige, det er det autentiske. Ja. Og som du siger, det er ligesom noget, der trækker altså rødder tilbage i surdej. Det er jo virkelig noget, man måske kan forestille sig, man har brugt meget mere før i tiden, og strik og sådan noget, sådan noget som man var nødt til for at lave tøj til sig selv. Men det bliver ligesom kommercialiseret på en eller anden måde, eller det bliver, folk skal ned og købe det, hvilket er lidt netop paradokset i det. Mm. Altså, at man netop ikke måske bruger mere tid på at lave det. Ja. Det kan godt være, at der er nogen, der gør det, men stadigvæk så er det jo så meget, at det bliver også meget sådan kommercielt, og kommer ligesom, passer ligesom perfekt ind i den her købekultur. Ja, det er præcis. Jo et meget interessant paradoks. Ja, altså tid, nærvær og autenticitet, det er klart, altså den højeste valuta lige nu, tror jeg. Og stor mangel var jo. Så en stor, lige præcis. Så det er også derfor, altså man står i kø til den der særlige fastelavnsbolle, eller det der surdejsbrød. Altså, det er vildt nok. Altså, fordi det er nogle meget, meget simple ting, der har fået, altså som nærmest er blevet en religion, ikke? Altså, surdejen er jo blevet en religion for mange. Kaffe er blevet en religion for mange. Ja. Altså, der er den her søgen efter noget meningsfuldt. Mm. Og så bliver det alligevel noget materielt, men måske alligevel noget materielt, som har nogle dybe rødder, og som har en eller anden klangbund alligevel. Ja. Ja, fordi nu snakker du også, nu nævner du det her med festivaler, du ligesom har oplevet forskellige festivaler, de har sådan forskellige energier også, fordi det kobler også lidt til det her med, at der er ligesom nogen, der måske er i første omgang gode til ligesom at faktisk give det nærvær, som man måske søger, men på et tidspunkt, så kan det også hurtigt netop blive kommercielt, og så mangler man måske det, man kom efter på en eller anden måde, men hvad tror du, de fleste folk søger i sådan et møde eller en festival, eller når de kommer til sådan et sted her? Jeg tror, de søger autenticitet, og jeg tror, de søger at få udvidet deres horisont og blive inspireret. Mm. Og så er der også mange, tror jeg, der gerne vil høre de der store kanoner, de der store navne, der gerne vil høre Bertel Haarder, der gerne vil se dem der politikere, som jo er langt væk herfra tit. Ja, præcis. Men borgmesteren Jens Ejner Bertelsen sagde noget ret fint i åbningstalen. Han sagde, jeg vil virkelig råde jer til at lytte. Jeg vil ønske for jer, at I går ud og lytter, og også lytter til nogen, I ikke plejer at lytte på. Mm. Og det synes jeg er meget rigtigt, fordi jeg har jo også min egen lille liste, jeg har skrevet af. Hvad vil jeg gerne høre i programmet? Hvad taler lige ind i min lille sfære eller interessefelt? Og det er jo også helt vildt dumt. Jeg skal jo egentlig også ud og udvide min horisont, for det er jo også det, vi alle sammen siger, at det vil vi så gerne. Klart. Ja. Men det, der er særligt her, det er, at nu har jeg lige været over at høre Christian Lett tale om personlig tekst og så videre, og bruge sig selv i sin praksis. Mm. Men der var også bare nogen, der var sådan, hvem er det? Hvad er det, vi hører her? Og sådan, altså, der var mange, og så var det jo de der helt store Christian Lett-fans på forreste række, der bare sidder der med store øjne. Altså, men det er bare rigtig fedt. Altså, der er både fadøl, og så er der sådan lidt værende fin på den. Mm. Ja.
Jamen, og du kommer også ind på noget, jeg synes er interessant, det der. Et andet paradoks, det her med, at de fleste netop vil gerne se sig selv som åbne, men at de fleste af os, inkluderet mig også, har ligesom skrevet alt ned, nærmest, hvad jeg skal se. Yeah. Men det, der så også er fedt her, det er, så kommer man, og så hører man lige pludselig noget der, fordi man går netop igennem, og hvor den her scene, det er faktisk så spændende, det der skal lige herover, og så er der lige pludselig noget gadetater, og så er man forhåbentlig sådan vågen nok til at og ligesom opleve det, fordi det er jo der, hvor det virkelig bliver spændende. Det er det, det synes jeg også. At man møder noget, som man ikke havde forventet. Ja, altså, fordi det er jo et møde, hvor at kulturmøde, hvor man forhåbentlig møder noget andet end det, man har derhjemme. Lige præcis. Så det er jo måske en positiv ting ved, at der sker så meget, og programmet er relativt spækket. Altså det er, at du kan ikke kun høre rødt eller blåt, du kan også høre alt derimellem. Og det synes jeg også, at det kulturen jo er. Den gennemsiger jo det hele. Altså. Ja. Nu nævnte du også det her tidligere med sabberkultur. Altså, vi er jo ligesom en kultur, hvor mange af os er enormt overstimuleret. Vi er vant til ligesom at fylde vores hjerner med rigtig mange forskellige ting hele tiden. Om det så er et feed, vi sidder og kigger på, eller så er det, vi sidder og sabber noget tv, indtil vi finder det, der lige passer os nu. Og så ret hurtigt kan måske blive lidt utålmodig, fordi man er inde i sådan et lidt hurtigt tilstedeværelse på en eller anden måde. Og det er jo klart, jeg tror mange måske har oplevet det der med, at man gerne vil på ferie, og så tænker man, okay, nu har jeg de her 3 uger, som mange er så heldige at have, så kan jeg lige nu at køle ned og lige slappe af. Og så har man planlagt en eller anden ferie, en storbyferie måske, eller et eller andet sted, så skal man afsted, og så er det som om, det hele går stadigvæk hurtigt, fordi man er jo ligesom i den der energi, det tager lidt lang tid at komme ud af den der hurtighed. Og sådan det gør det. Lige at vente sig til, det er faktisk også interessant at sidde og lave kryds og tværs, eller gå en tur, jeg behøver faktisk ikke mere, men man er så overstimuleret, og nu snakker måske for mig selv, jeg forestiller mange oplever det samme, at man er så overstimuleret, det tager lang tid at ligesom at nyde de her langsomme ting, som man måske forbinder med en ferie. Ja. Og så kan det være, at der går de her 3 uger, så den sidste uge, så er man sådan, nu er jeg landet. Og så skal man på arbejde igen, og så begynder det at gå hurtigt. Og det er jo klart, at men der kommer ligesom momentum, når man ligesom har en hverdag, der går travlt. Så det samme, hvis man tager på en festival, en kulturmøde eller lignende, så tænker man måske også, okay, nu vil jeg gerne ud af hverdagen, men man tager jo tit hverdagen med sig. På en eller anden psykisk facon, at man ligesom den stemning og den modus, man er i, det kan du ikke bare lige miste med det samme, mindre du lige er heldig. Og der nævner du så sabberkulturen, den præger ligesom os mange. Altså, hvordan tror du, den kan have indflydelse på sådan et sted her? Eller? Jamen, jeg tror, at det der med sådan lidt vælge og vrage, altså sådan, nu er jeg jo selv Tinder-generationen, altså det der med, at man, og hvis der ikke lige er noget, der lige sådan fanger lige meget de videre. Første 5 minutter, når, så er der også noget andet på den anden side. Ja, altså, der er altid noget nyt, der lige kan. Ja, og nu har jeg også hørt nogle ting med min veninde, og hun har sådan lidt et andet temperament end mig måske, og hun er sådan, jeg hører nok det. Jeg går. Og det er også sådan helt fair. Jeg prøver selv at øve mig i at være, uden at lyde for frelst. Jeg prøver selv at øve mig i at være ved det, jeg er i. Altså være i ting, i stedet for at gå, hvis noget ikke er spændende, eller føles snederen, eller ubehageligt lige frem. Prøv at sidde det igennem, fordi det, altså, vi bliver også meget styret af vores emotioner, og de lægger sig. Det er jo en vandbølge, en bølge, der lægger sig og glider over. Så hvis man er mega sådan, sidder bare med sådan spændt, knyttet næver og sådan, hvor er jeg bare vred på ham, der snakker lige nu, eller sådan, hvor er jeg bare misundelig på ham der, eller hende der, eller hvad det nu er. Altså, så sidder det lige ud, og så trækker lige vejret. Altså, sådan, fordi jeg selv også har et lidt tålmodigt temperament, så jeg øver mig i at være med noget og turde dvæle ved noget. Fordi det synes jeg, vi mangler. Især også min generation. Nu ser jeg også lidt mig selv som en gammel sjæl, der også godt kan lide nogle meget rolige aftener med en bog og et glas portvin eller en kop te eller whatever. Så det er lige mig at sidde her ved fjorden, men det er en kæmpe, det er en kæmpe fare og faldgruppe, det der med, at man er en kæmpe udfordring, fordi man skal turde sige nej. Altså, man skal virkelig gå Svend Brinkmann-vejen lige der, have nej-hatten på. Og det altså turde udelukke ting, men også turde stå ved det, man nu har valgt. Det tror jeg er ret vigtigt, at lære sig selv det, altså. At lære sig selv en modsætning. Nu har jeg for eksempel lige været på, jeg har været frivillig på sådan nogle højskolekurser i sommerferien, hvor man spiser enormt meget mad. Altså sådan virkelig, virkelig lækker mad. Det er meget madfixeret. Det er meget madfixeret, ja, det er det. Man bliver virkelig bare stopfodret, og så er man bare virkelig med det, for det er meget lækker frokostbuffet, og så går der lige halvanden time, så er der bare kagebord og frugt, og man er sådan,
Men der, det er nærmest svært at have tid til at lave andet på sin højskole. Jamen det er det, men der havde jeg lige sådan, for at have sådan en lille modstykke, så simpelthen taget den roman af Knut Hamsun, der hedder Sult, med. Fordi jeg tænkte, det var nok meget godt lige her, hvor jeg sådan kunne i pauserne sådan læse om den her mand, der altså virkelig sulter og bare er sådan lidt ude på et overdrev. Ikke rigtig har, altså, har styr på sig selv og sådan lever virkelig, ved ikke, hvor han skal sove hver nat og har ingen mad og sådan og lange passager om, hvor hæstligt han har det, hvordan sulten gnaver, og han skriver pissegodt Knut Hamsun. Mm. Så det er meget levende, og det kunne jeg mærke var en god ting lige at sætte det i perspektiv, hvor godt man har det, fordi sabekulturen og privilegieblindhed, synes jeg også, hænger sammen. Det synes jeg rimer på hinanden. Så jeg synes faktisk, det værste, man kan være, det er at være privilegieblind, og så bare blive slugt ind i de der medier, uden at være kritisk og uden at mærke verden omkring sig. Mm. Det synes jeg er farligt ved den tid. Når du ligesom bruger det ord, hvad ligger der så i det? Fordi for mange kan det måske betyde, at man måske ikke er taknemmelig for alle de goder, man har, og ligesom er bevidst omkring, at andre har det nogle andre, hvad kan man sige, omstændigheder, der gør, at der er nogle ting, der er svære. Mm. Eller hvad ligger du i det ord, bare lige sådan for Jamen, at forstå? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi der har selvfølgelig mange nuancer. Jamen, at man ikke er bevidst om, hvor godt man har det, og at man ikke måske også forvalter de goder på en ydmyg eller en fin måde. Altså, jeg synes, man skal være meget taknemmelig for det samfund, man er vokset op i. Og der er også meget sådan en lidt udskillingskultur, at mange bliver udskilt, politikere, kulturpersoner osv. Altså sådan den der brokkekultur, tror jeg også bare avler mere ondt. Altså jeg tror også på, at vi skal med lidt positivt sind finde nogle løsninger på de ting, der så ikke fungerer. Og det kan måske også lyde sådan lidt, men måske tage et mere konstruktivt altså syn på det. Altså, ja, det synes jeg. Og i stedet for bare sådan brokke og så være sådan, altså sammenligne sig med andre, som måske bare har en lille bitte smule mere end en selv, så synes jeg, man skal kigge på det, man har, og være virkelig taknemmelig for det. Fordi det tror jeg faktisk sætter en i stand til at reflektere over sit eget liv, og gøre, at man er mere glad i den situation, man så er sat i. Mm. Altså, ja, fordi som du selv siger, det hænger meget sammen med den der sabbakultur, at man ligesom at man går hurtigt fra det ene til det andet, om det så er, at man sidder og swiper på Tinder, om man så sidder og zapper på tv, eller man hurtigt skal have noget nyt hele tiden på en eller anden måde, så hænger det også sammen med, at man måske ikke lige står op og lige mærker, hvor det jeg har, det er egentlig virkelig smukt, og måske er der noget i at stå ved det og undersøge det. Ja, det var alt for snakken denne gang. Følg endelig med på kanalen næste uge, når vi fortsætter snakken. Ellers er du altid velkommen til at finde denne del af snakken eller de kommende på vores Facebook eller YouTube-kanal. Nu hvor du har hørt en håndfuld tanke om kulturmødet, så skal du ikke snyde for at lige at mærke stemningen. Så inden vi giver slip på dig, så får du lige nogle levende billeder fra kulturmødet. Tak for at se med denne gang, og på gensyn.
Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal.